Velkommen til min 200 subs special. Rest en gang tid. Okay. Jeg lige startede i skolen i dag. Det er akademi. Nu skal jeg lære min 1000. Tal højere. Er det højere nok? Lad nu bare lidt rest en gang. Okay. Rest en gang. Vi er alts. Ja. Min hånd! Svækling! Min anden jutsu. Kakebushi no jutsu! Kom nu! Giv mig 5. Svag pisser! Hvis Tia Katan går kakebushi no jutsu! Jeg kan ikke få luft. Hold din kæft. Smøgbold. Er jeg din bedste ven? Hvor dig. Hold din kæft. Så er det her overlevet ninja i skoven. Find noget mad. Okay, så første, I skal finde noget mad. Men også noget at drikke. Hvad er det andet? At finde noget godt mad. Det er der noget. Kan du se? Slik. Det smager af orm. Rød orm. Du ved godt, det er dit gamle slik. Det faldt bare ud af din lomme. Nå, og hvordan vil du overleve det her? Jamen, det er jo skoven, det her. Jamen, dit hus er lige der, og det her er din have. Eller min have. Mit hus er lige der. Fuck dig! Bitch! Og så vil jeg lige svare på et spørgsmål, før vi slutter den her soft special. Om jeg svarer, ser på små YouTuber. Ja, jeg ser på små YouTuber. Altså, jeg er også lille, men der findes nogen, der er mindre end mig. For eksempel DJ Nsai, han skal svare ham lige på din. Han er rimelig lille. Så lille, at han er ikke engang, at han er under jorden. Hey, fuck dig! Kan vi nu snores? Ja, kom. Ja. Det har jeg ikke set. Og så kommer den lige under jorden. Jeg vandt! Hey, fuck dig! Nå, det her det var vores Naruto in real life 200 shop special. Håber I kan lide den. Og nu vil der komme undertekster. Hvem kan have undertekster? Helt med den, Jusse! Stille, mand! Afslut!